Det er påske, og alting springer ud. Og så sidder vi i hver vores hjem. Og jeg personligt savner rigtig meget at mødes med jer oppe i Lyng Kirke. Jeg savner virkelig de gode måder, vi er sammen på. Det er, at vi kan synge sammen, være sammen og med alt det, vi har i os. Og vi kan genkende os selv i de tekster, der er fra Bibelen. Både når vi føler os meget forladte. Det virker som om, at tæppet er revet væk under os. Men også når vi føler os trøstet og styrket. Fordi teksterne tager os alvorligt. Tager os med på alle de ting, der er i et menneskeliv. Stor ensomhed. Stor glæde. Og så sidder vi så her i påskeugen. Må hver især fornemme hinanden. Vi kan finde hinanden på nettet åbenbart. Men vi mangler jo det personlige. Det personlige møde. Det at se hinandens ansigter. Og genkende os selv i hinanden. Jeg vil håbe, at I påsken, på trods af den her situation, hvor vi er isoleret, kan finde noget trøst og finde noget mod til at gøre det, som er det rigtige. Hold os fra hinanden, så vi tager hensyn til hinanden. Pas på hinanden. Men i en overbevisning om, at det er det, der skal til for, at vi kommer ud på den anden side og igen kan mødes i kirkerne og alle de andre steder, hvor vi har brug for at være sammen. Vi er ikke isolerede øer. Vi hænger sammen. Glædelig påske.